Altså, det tror jeg muligvis der er. Ja, der er noget mellem himmel og jord, også i mine øjne i hvert fald. Ja, selvfølgelig. Fedt. På en måde jo, og på en måde nej. Altså, vi lever jo alle sammen forskelligt og på forskellige måder, så jeg tror bevidst, der er et eller andet i vores liv, der sådan er mellem himmel og jord. Jamen, jeg er på, så jeg lever det, hvis det har lært. Livet er ikke færdigt, når man dør selvfølgelig. Der er altid et andet sted, man kan betænke på. Ja, jeg tror altså ikke, det slutter. Bare livet, det mener jeg, det er en krop, vi har til lån, så der misbruger vi den indtil den ikke kan mere, og så går vores sjæl videre, og så får en anden krop på et senere tidspunkt at lege med. Ja, så kommer man på overarbejde. Ja, så skal man lige tjekke, hvordan det er gået, og hvordan det var ledet, så skal man lige se, om det er gået godt eller skidt, og så se, om man kan gøre det bedre en anden gang. Det er et andet sted. Hvad skulle man lave efter? Ja, men så skulle man være oppe i himlen og ikke lave en skid, ja. Nej, man har jo en sjæl. Det ved jeg ikke, den passer måske på dem, der er tilbage. Ja, det kan godt være som en helt anden menneske. Ja, og så når der er gået et stykke tid, måske sådan 100 år eller sådan noget, så kommer man tilbage. Ja. Okay. Eller dyr, eller... Ja, altså og så tror jeg faktisk lidt måske godt, at det kan godt sådan komme an på, hvordan man har været. Om man har været sådan en rigtig slem person eller andet, så kan det være, at man bliver en myre eller andet.